Der er noget jern lige der, og så er der også noget kul lige her. Hvor er det lækkert. Okay, jeg gider ikke til at hugge alt det kul her. Jeg går i hvert fald bare lige op, fordi jeg skal op i kisten med mit... Hvad er det der? Diamantbloks! Men vent, hvad er det? Det er en pil eller et eller andet? Det er en pil, der peger ned på en brønd. Hvad står der her? Den magiske brønd. Gud. Altså, nu ved jeg snart ikke, hvad jeg skal tænke. Jeg ved seriøst snart ikke, hvad jeg skal tænke. Hvad er det, jeg har fundet? Okay, jeg har en guld ting på mig. Er det så ikke der, hvor man bare smider mig? Så ønsker jeg mig... Vent. Jeg har nogle svampe hernede. Prøv at se her. Her har jeg gemt nogle svampe. Sådan der. Vi kan lige tage dem alle. Sådan der. Gud, jeg kan ikke komme op. Sådan der. Vi kan fjerne vandet nu og se, hvad der sker. Okay, 3, 2, 1, og go! Jeg vidste det. Hov, der kom vi lige lidt tæt på. Der er et hul ned i brønden. Okay, vi hopper der ned. 3, 2, 1, nu! What? Er det en skat, jeg har fundet? Det er legit en skat, jeg har fundet. Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg tager lige nogle stacks af det der. Nogle stacks af det her. Så lukker jeg til der. Og så... Det er mit, det her nu. Oh my god, jeg har fundet en skat. Hvad er der herinde? Okay, det er lidt specielt. Hvad står der der? Astygasuit Yahasi. Det ligner legit bare en, der lige har gjort sådan her på keyboardet. Det ligner det altså. Men ved I hvad? Alle sammen, jeg går derind nu. 3, 2, 1 og... før vi går ind ad døren, vil jeg sige noget meget vigtigt, så lyt godt efter. Der er kun 6 dage til Black Friday. Det er altså den 25. november. Husk det nu, 25. november. At du derude kan købe din egne trierting mega billigt. Altså, det koster ikke særlig mange penge den dag. Og så kommer der også en masse nye, seje trierting inde på hjemmesiden. Jeg sælger jo trierting inde på den her hjemmeside, triergaming.dk. Så hvis du kunne tænke dig din egen ting, så sig da til mor og far, at den 25. november, der er der Black Friday, hvor det ikke koster særlig mange penge. Og det er altså kun en dag om året, hvor det er så billigt. Så hvis du kunne tænke dig dine egne tre ting, så kunne det måske godt være, at det er den dag, hvor du skal købe det. Det er jo også en god julegave her. Link til hjemmesiden er nede i beskrivelsen. Go! Hvor fører den der hen til? Ej, der er en kanin der. Hvad sker der lige for det der? Nej, der mangler en stige. Vi fangede så. Hallo kanin. Du kan lige flytte dig lidt. Okay, ved du hvad, kanin? Okay, ved I hvad jeg gør? Jeg tager den der ned, og så putter jeg den der op. Prøv at se her. Hvis vi lige kan det for den der kanin. Ej, vi kan det ikke for den der kanin. Vent, den her vej fører der bare op til overfladen. Hov? Der er en kist. Der er en kist. Hvad er der der i? Okay, det skal jeg lige hurtigt. What? Okay, så står der sikkert noget i den bog her, som er værd at læse. Okay, er I klar til, vi læser bogen? 3, 2, en. No, what? Okay, bag ved dig er der en by. Gå derhen og find ud af, hvad de har brug for hjælp til. Der er noget meget ondt, som har ramt deres by. Ikke igen. Bag mig er det den. Wait, hvad er det der? Wait, okay, jeg smider lige bogen her. Okay, der er en by derovre i hvert fald. Hvad det er det derop? Giv vide, hvor den portal fører hen til. Gud, det tør jeg altså ikke lige nu. Vi skal lige hurtigt se, hvad de har brug for hjælp til. Fordi der er åbenbart noget meget ondt, der skulle have ramt deres by. Hallo? Er her overhovedet nogen andet end nogle køer? Det plejer altså ikke at være i en by. Hvad er det derhen? Det ligner bare sådan en hvid klods. Men der er en eller anden derinde, kan jeg se. Jeg kan bare ikke læse, hvad der står. Hvor er indgangen henne? Gud. Hvor en... den er lige her. Og der er jerndør i, og der står adgang forbudt. Okay, vi kan lige se lidt derinde. Okay, det ser lidt voldsomt ud. Men så bliver vi jo nødt til at hugge os derind. Okay, vi hugger altså jerndøren her. Det kan jeg godt love jer for, fordi vi skal simpelthen ind og se, hvad det er for... Okay, jeg kan også bare tage min jernpickaxe, jo. Okay, vi hugger den. 3, 2, 1, og go!
Hej, hvad kan jeg hjælpe dig med? Hvem er du? Jeg er byens store monsterjæger. At du ligner altså ikke ligefrem en monsterjæger, vil jeg sige. Hvad er det for et kostyme, du har på? Er det en koalabjørn? Ja, det er så. Ja, hallo, jeg er monsterjæger. Du kan selv se min våben i kisten bag ved mig. Okay, jeg kigger lige. Ja, lige præcis. Okay, der er nogle rimelig voldsomme ting. TNT. Og lighter. Og det der. Ej, der er vilde ting jo. Jeg bliver nødt til at tage dem alle. Sådan der. Hey, tog du lige alle mine ting, eller hvad? Ja, undskyld, monsterjæger. Ja, nu bliver du nødt til at fange det store monster for mig. Fange monstret? Hvad snakker du om? Ja, jeg snakker ligesom om monstret Pennywise. Det er Pennywise, du skal fange. Og det skal du gøre nu. Du skal fange ham nu. Ham skal jeg fange? Ja. Jeg skal fange et eller andet monster, der hedder Pennywise? Ja. Okay, prøv lige at høre her. Hvordan finder jeg Pennywise overhovedet? Så skal jeg da prøve at gøre mit bedste. Det gjorde ondt. Undskyld. Du finder Pennywise oppe i den portal, som du har set, når du går ind i byen. Okay, tak for det, monsterjæger. Du får lige sat ild til dit hus. Og så ikke nok med det, så springer de her, når det er. Okay, jeg skynder mig lige væk. Det sprang lige der. Okay, det var simpelthen portalen i byen, som jeg skulle finde. Okay, jamen det gør jeg da bare lige. Det skulle jo nok være den her op så. Okay, jeg glæder mig altså virkelig, virkelig, virkelig meget til at se, hvad der er inde i den der portal der. Hvad der gemmer sig inde i den her frygtelige, store, voldsom, skræmmende portal her. Hvad står der der? Der står pas på. Jeg har i hvert fald lige nogle ting klar her, kan jeg godt love jer for. Jeg har det her klar. En bue med de der instant ting der. Og jeg skal lige prøve at ramme den der ned. Hey villager. Og så døde den bare. Okay, det var ikke så godt. Jeg skynder mig ind i portalen. Gud. 3, 2, 1. Og nu. Vent, hvad er det her? Gud, hvorhen er jeg? Nej. Der er jo langt ned. Okay, Alexander. Ja, der ser med, ikke også? Vi begiver os ud i noget, som er rigtig farligt. Hvad er det derhenne? Men der er noget spindelvæv under, og så er der bedrock, og der er græsbloks. Og jeg kan ikke komme tilbage. Jeg er lidt fanget her, kan man sige. Vi tager det første hop. Og så tager vi det andet. Og tredje, og fjerde, og femte, og sjette. Nej, dem her, dem er jeg virkelig dårligt til. My god. Nej, ja tak. Okay, sådan der. Og så tager vi det der hop. Og så tager vi det der hop. Nej, det er Pennywise. Vent, nej, hvorhen er jeg? Jeg er fanget i en eller anden form for fængsel. Allesammen, det er fordi, at jeg har hørt, at hvis man kigger Pennywise i øjnene, så fanger Pennywise en, og det kom jeg lige til at gøre, hvor jeg er dum. Det var derfor, der var en bedrock væg foran ham, og altså, det er bare... Der står Pennywise. Jeg har fanget dig, og du kommer ikke til at slippe ud. Ja, jeg er fanget, det ved jeg godt. Du kan lige få den der... Gud, det er seriøst payback, det der. Vent, jeg er da ikke fanget. Hey, kom tilbage. Pennywise, nu får du lige alle de her til at smage på. Husk nu alle sammen, der er kun 6 dage til Black Friday. Det er altså den 25. november, og det er altså kun en dag om året, hvor I kan spare rigtig mange penge på Trierting. Jeg sælger jo Trierting på den her hjemmeside, triergaming.dk, og der er også link til hjemmesiden nede i beskrivelsen. Og den dag, den 25. november, om 6 dage, der koster de ting ikke særlig mange penge. Så hvis man kunne tænke sig sin egen Trierting, så fortæl det til mor og far, at den 25. november er der Black Friday, hvor det ikke koster særlig meget. Link til hjemmesiden er nede i beskrivelsen.